Hej, drenge og piger. Velkommen tilbage til Made in Evil. Med god gamle Sødan. Og jeg håber, I er klar selvfølgelig. Sidder behageligt og har lidt af snask. Så jeg er klar. Vi siger, of course, straight. Mit energiniveau er rimelig smadret, but lad os se, om jeg kan gøre det. Det er også derfor, jeg lige er i gang med noget kaffe. Jeg kan få noget koffein. Se, om det skulle være nok til at kunne klare det. Og der er nemlig kaffe på kanden, så jeg kan bare gå ud og hente. Så ja. Udmærket. Grøn. Der vi går. Perfekt. The Mighty Hammer. Bam. Okay. Super lækkert. Jump. Come on, jump. There we go. How much? Oh, yeah. I'm definitely gonna do it again. Bam! Womp. Oh, yeah, det er rigtigt. Jeg har, the dragon now. Eller, og så har jeg troet, selvfølgelig. Jeg mener, at jeg kommer ind til en by, mener jeg, der er godt. Jeg er ikke sikker. Men ja. Og jeg gør det samme som sidste gang. Sørg for lige at gå ind og ordne et par gange. Det behøver I naturligvis ikke at se. Og ellers så vender jeg i hvert fald tilbage ind her. Eller der, hvor jeg skal være. Det er helt sikkert. Helt så længe. Så. I'm back. Styr. Let's use this instead. Oh, en lille smule tæller på. Hello. Oh. There we go. One more. Take care not to wake the Serpent of Galamir. It is a most powerful supernatural creature that was bound somewhere within these chasm walls. If you encounter it, run! Okay. Lille smule tættere på. There we go. Perfect. Huh? Okay. Nope. Womp. Ow, ow, oh, whoa! Buddy. There we go. Well, ow!
I have the shield. There you go. You a big guy, aren't you? Come on. Come on. Okay, så er jeg jo bare nødt til at gøre sådan her. Udmærket. Can I do this instead? There we go, much better. Håber I hygger jer. Vores det gode arbejde, Galloway. Eller Forces Skyves. Sorry. Womp. There we go. Lækkert. Bare få brugt det hele. Og ja, jeg kunne godt bruge øksen selvfølgelig. Whoop. Ikke sidde fast. There we go. The fabled dragon armor was forged by dragons from an age long ago. Seek out any remaining dragons if you are to claim this mighty armor. Okay. Hmm. Nej. Hmm. Come on, take it. Can I? Åh. Jo. Hmm. Lad os bare få brugt de sidste her. Oh, Daniel. Du glemte noget, Marker. Run, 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 run. With Mac, I'm staying right here. There we go. Lækkert. Hmm, let's check in here. Oh. Jeg har glemt den her. Unable to pass through the fiery dragon gate? Only use this alternative route if no other is available. And return to the map of Galamir. Alright. Nice. There we go. Lad os bare få brugt knivene. Det er godt, de ikke er de mest stærkeste. There we go. This magical barrier was constructed by the dragons of old. Only those brave enough to adorn the dragon armor may pass through this fiery gateway. Den har Maja Dan. Så det skal jeg lige huske. Men det bliver ikke lige nu. Bare lige et par dele. Oh my god. Nope. Stadig efter mig. Womp. Ow. Oh, jeg kan ikke se, hvor du er henne. Okay. Now. Let go. Come on.
gonna smack you down. There we go. And there. Udmærket. Så her er den. Oh, I want that one. I really, really want, but I really, really want. You wanna want God. Whoa, nope. Nice. Og det er bare at holde aftrængeren inden dog. Fly boys. Ouch. Så langt, så godt. Oh, quite nice. Yep. There we go. Det var faktisk det, der var heroppe. Ikke andet. Really? Ikke form for håndtag eller noget som helst. Har jeg den? Nope. Nå. Dragon time. Here we go. Udmærket. Ja, styr. Og oh, den. Der er vi dog. Rammer jeg noget? Wow. Okay. Udmærket, my brokens. Whoop. Lille smule hurtigt. Der er god. Lang give, at jeg kan løbe væk fra ham. Come on, run. Er der noget her? Alrighty then. Hvad er her? Nice. Ow. Are you shitting me? Ow. Run. I'm gonna run. Tror den er lige hændende på mig. Still? Oh no. Jump. And... hvor er min golden shield? Der. I'm gonna run. Var jeg i tvivl om, om den vil blive ved med at følge efter mig. Og det må tiden vise sig.
Nice. Lad mig tjekke herop, om jeg fik gjort ved dem alle sammen. Det gjorde jeg. Der er jo. Jeg skal stadigvæk åbne den der. Jeg mangler stadigvæk den der. Jeg ved godt, at jeg ikke har dragten på mig. Nothing here? No. Mærket. Se om der er noget, jeg har glemt her i fartens løb. Her? Nice. Okay. Ja. Har jeg vist det hele? Kom on. Ikke så først. Mærke. Nope. No. That's we go. There we go. What? Come on. Nope. Perfect. One more. Nu var tæt på, hvad jeg skal på. Nope. Okay. Dejligt. Where is my hammer? Der. Lækkert. There we go. Womp. Super lækkert. Jeg tager lige en hurtig kigger nemlig. Bare lige for at være sikker på, har jeg snuppet, hvad det er, jeg skal have nemlig. Ja, det er jeg nu næsten ret sikker på, at jeg har. Så langt, så godt. Håber, jeg har det hele. Det gik faktisk fint.
Selvom jeg godt nok blev rimelig såret, ja. Okay. Der er nogen, der vil lyse. Oh, you. Oh, Danielle. I've got something here I can give you, but I've no idea what it is. Do you fancy a little gamble, like? Oh, wow. Se det. Det var rent faktisk noget, jeg kunne bruge. That is so nice. Plus at så behøver jeg faktisk ikke at skal rende tilbage og gøre det for i næste gang faktisk. Interessant. Quite nice, I like it. Ja. Sikker på, at det hele er blevet gjort. Yes. Du vidste det. Det gik faktisk bedre, end jeg havde forventet. Tænk på, hvor træt jeg faktisk er. Kommer vi længere og længere op til slottet faktisk. Også helt over på båden. Den her bane er også rimelig cool, men det bliver definitivt i hvert fald en af de lidt mere tricky baner. Men det skal definitivt i hvert fald nok blive spændende. Og jeg er oppe på 16 den her gang. Jeg ved godt, I kan se det, but I am. Men nok om det. Nok om det. It's good coffee, man. Good coffee. Tusind tak, fordi I sidder med den her gang. Håber I lige så tosset med det, som jeg er. Jeg er helt vild med det, og det er også derfor, jeg gerne vil dele det med jer. Det er helt sikkert. Men det har I definitivt i hvert fald nok fundet ud af. Men ja. Tusind tak, fordi I har set med den her gang. Husk at like videoen. Del med venner, familie. Og så vender mig og Dan definitivt i hvert fald tilbage. Forhåbentlig på din skærm. Det er helt sikkert. Pas godt på hinanden derude til næste gang. Hej med jer.